Det vi kan se i arbejdsmiljøforskningen også, det er jo, og forskellige undersøgelser, det er jo, at hvis man oplever følelsesmæssige krav i arbejdet, så kan det være en rigtig spændende faglig udfordring. Men vi kan også se i vores forskning, at det også kan være forbundet med nogle negative konsekvenser. Ja, det er vigtigt med at have en kultur, som går på, når man løser kerneopgaven, at man rummer, at der er følelsesmæssige krav. Og vi arbejder med, hvordan vi i det daglige kan håndtere dem i fællesskab. Jeg hedder Johan Simonsen Appelgaard. Jeg er psykolog og seniorforsker på det Nationale Forskningscenter for Arbejdsmiljø. Jeg forsker i arbejdsmiljøindsatser og hvordan man kan skabe et godt psykisk arbejdsmiljø. Jeg hedder Thomas Clausen, og jeg er seniorforsker på det Nationale Forskningscenter for Arbejdsmiljø. Jeg forsker i psykisk arbejdsmiljø i en bred forstand, og er særligt optaget af, hvordan vi kan få viden ud på arbejdspladserne til et bedre psykisk arbejdsmiljø. Følelser på job, eller følelsesmæssige krav, som vi kalder dem i arbejdsmiljøforskningen, forekommer oftest i typer arbejde, hvor man har med andre mennesker at gøre. Det kan fx være på hospitaler, eller i ældreplejen, skoler og daginstitutioner, eller i sociale forvaltninger i kommuner eller andre steder. Og det vi kan se i arbejdsmiljøforskningen også, det er jo, og forskellige undersøgelser, det er jo, at hvis man oplever følelsesmæssige krav i arbejde, så kan det være en rigtig spændende faglig udfordring at skulle få situationer til at fungere og få hjulpet borgere videre. Det er jo noget af det, der kan give mening i arbejdet. Men vi kan også se i vores forskning, at det kan også være forsvundet med nogle vanskeligheder og nogle negative konsekvenser, hvis man igennem længere tid er udsat for høje følelsesmæssige krav i arbejdet. Altså i forhold til at løse den her udfordring med følelsesmæssige krav i arbejdet, så må man sige, så må vi kigge på kulturen. Altså man kan jo ikke fjerne følelsesmæssige krav fra alle jobs, men man må bare kigge på, hvad kan vi gøre udenom det udfordring, der er følelsesmæssigt krævende arbejdssituationer. Altså for eksempel, hvordan organiserer vi arbejdet om det? Hvordan samarbejder vi om at løse de her situationer? Hvordan hjælper vi hinanden? Hvordan støtter vi kolleger? Og hvordan kan ledelsen være med til at støtte medarbejderne i at håndtere de situationer, de er i? Man kan også i den helt uformelle daglige omgang jo også hjælpe hinanden med at håndtere de krav. Vær en god kollega, vær en opmærksom kollega, en god og opmærksom chef. Spørg ind, tag tid til at snakke med hinanden og få bearbejdet tingene, når de sker, så de ikke kan bygge sig op. Det her med at være opmærksom på hinanden, det her med at tale sammen om tingene og bruge hinanden, tror jeg er en rigtig vigtig aspekt i håndteringen af følelsesmæssige krav på arbejdet. Det er jo også noget, man skal gøre i det daglige. Altså når man arbejder med kerneopgaven, så tænk det ind. Hvordan kan vi organisere vores kerneopgave på en måde, sådan så at vi håndterer de følelsesmæssige krav, der er i det. Det er jo det, vi... Når vi har kontakt med borgerne, at det kan være følelsesmæssigt krævende. Og det må vi snakke om, og ikke gemme til en APV om halvandet år måske. Og have en fælles forståelse på arbejdspladsen af, at det kan være krævende at arbejde med de borgere, man nu arbejder med. Og det er legitimt at tale om det. At skabe en kultur, hvor det er okay at være sårbar en gang imellem. Og derved give mulighed for, at de andre kan se, at jeg har det lidt svært. Jeg har brug for hjælp. På den måde så skabe en følelsesmæssigt rummelig kultur. Det er i hvert fald en af de ting, man kan gøre.